Ja, jeg vil starte med at fortælle lidt om EU's udvikling gennem de sidste 60 år. Gennem årene har samarbejdet udviklet sig meget, og det betyder, at mange politiske områder er blevet mere omfattende, og flere lande er kommet med i samarbejdet. Den første justering af det europæiske samarbejde var i 1958, da man lavede Romtraktaten. Medlemslandene bestod dengang kun af 6 lande: Tyskland, Frankrig, Italien, Holland, Belgien og Luxembourg. De var blevet enige om at lave et samarbejde hen mod et fælles marked med afskaffelse af indre toldmure og dermed beskytte varer udefra. For at nå det oprindelige mål om et fælles marked, vedtog EF, det som man døbte dengang EF-pakken, det officielle navn af den europæiske fællesakt. Formålet med traktatændringen var at gennemføre det indre marked, som det var blevet foreslået af kommissionen. I 93 var det indre marked stort set på plads. I november i 93 kom en ny ændring af EU-traktaten. Traktatændringen blev omtalt som Maastricht-traktaten og betød blandt andet, at EF fik nyt navn, den europæiske union, eller blot EU, som vi kender det i dag. Det var den 5. udvidelse, der blev en realitet i 2002. Her lykkedes det nemlig på et EU-topmøde i København at færdiggøre optagelsesforhandlingerne med 8 lande fra Central- og Østeuropa, samt Cypern og Malta. Med aftalen kunne EU den 1. maj i 2004 udvide sin medlemskab fra tidligere de 15 lande, som de var på, til 25 lande. Så vil jeg tale lidt om den europæiske kul- og stålunion. Den europæiske kul- og stålunion blev indgået i 1951 mellem Frankrig, Tyskland, Italien og Belgien og Holland og Luxembourg. Selvom traktaten blev indgået i 51, så trådte den først i kraft i 52. Formålet med traktaten, eller med kul- og stålfællesskabet, var, at man ville lave en rationel og stabil kul- og stålproduktion internationalt, hvor der blev lavet et fælles marked. En anden bagtanke og fordel ved unionen var, at man ville forhindre fremtidig krig mellem Tyskland og Frankrig, som der var i 2. verdenskrig. Kul- og stålunionen danner grundlag for det europæiske økonomiske fællesskab i 57. Kul- og stålunionen blev lavet med et bestemt tidsrum, hvilket er usædvanligt for lignende traktater. I forbindelse med Nice-traktaten blev det besluttet, at den europæiske kul- og stålunion skulle overføres til EU. Romtraktaten er en traktat, som det europæiske fællesskab lavede. Traktaten blev indgået den 25. marts i 57 mellem Belgien, Holland, Luxembourg, Frankrig, Italien og Vesttyskland, og trådte i kraft den 1. januar i 58. I 51 havde de kontraherende stater tilsluttet sig traktaten om det europæiske kul- og stålfællesskab, som betød, at staterne skulle opgive dele af deres magt og beføjelser. Her fik staterne erfaringer, som medførte et ønske om et udvidet samarbejde på økonomiske områder og en fredelig udnyttelse af atomkraft. Formålet med Romtraktaten var i det hele at opnå øget integration af fællesmarkedet, altså medlemsstaternes økonomier, og den fastlægger samarbejdet formelle rammer og de grundlæggende principper for samarbejdet. Denne traktaten er den grundlæggende traktat i EU-samarbejdet og tiltrådt af alle lande, som har sluttet sig til EF og EU. Så er der lidt om valgplakaterne til EF
afstemningen i 72. Da man i 72 skulle beslutte, om man ville være en del af EF, var der flere forskellige reklamer, som både var imod og for, at man skulle stemme ja og blive en del af EF. Nogle lavede skræmmekampagner, hvor de brugte det man ikke ville kalde saglig dokumentation omkring negative konsekvenser, hvis man stemmer nej. Her kan vi blandt andet henvise til Tja-reklamen i det kompendie, vi har fået udleveret. Nej til EF betyder ja til ekstrem socialisme i fremtidens Danmark. Ja til EF betyder nej til fortsat dårlig økonomi, skatteplanning og fremtidig indgreb over for ejendomsretten i fremtidens Danmark. Det var altså en reklame, som giver vælgerne nemt valget mellem godt og ondt, hvilket man ikke kan sige. Det var meget, meget sort-hvidt om noget løgn. En anden reklame, Tør de sige nej, som benytter sig af meget misvisende graf, som viser, at et ja vil betyde vækst, mens nej vil betyde det modsatte. Når man viser sådan en graf, så virker reklamen mere saglig. Det var et aktieselskab, der ville påvirke folk til at sige ja til EF-samarbejdet. Generelt kan vi altså sige, at størstedelen var for at blive en del af EF. Med brug af usaglige reklamer og kampagner blev det vedtaget, at vi i dag er en del af det, som vi kalder EU. Det var det, jeg havde.